Hej så. Velkommen til Nellemann Machinery. Mit navn det er Lars Revsager. Jeg tænker, jeg lige vil give jer et par grundlæggende fif og forklaringer til sådan en klipper som denne. Altså en zero-turn klipper. Zero-turn klipper, hele princippet på den, det er, at den har ikke selvdrejbarlige forhjul. Det vil sige, det er forhjul, der selv drejer alt efter, hvordan maskinen kører. Men måden, hvorpå man justerer sin retning, det er på baghjulene og ved de her to styrestænger. Rigtig mange brugere kender en zero-turn, men rigtig mange er vant til at køre med eksempelvis en frontrider, og derfor lige et par fif om, hvordan man kører, kan give god mening. Jeg kan lige prøve at demonstrere en lille smule. Vigtigt er, at når man sætter sig i sædet, her et mekanisk affjedret sæde, er, at grundindstillingerne, og der har jeg lavet en lille video om det, grundindstillingerne på sæde og armlæn er korrekte, men det man skal huske med styrestænger på en zero-turn, det er, at de reagerer hurtigt. Det vil sige, hvis begge stænger er lige langt fremme, så kører man fuldstændig lige ud. Hvis man korrigerer den eksempelvis højre styrestang en lille smule tilbage, eller omvendt den venstre en lille smule frem, så vil maskinen trække mod højre. Og omvendt, hvis man har den venstre styrestang en lille smule længere bagud end den højre, jamen så trækker maskinen til venstre. Hvis man derimod laver en fuldstændig adskilt styrestænger her, så drejer maskinen fuldstændig brat rundt. Det vil sige, at det ene hjul kører den ene vej, og det andet hjul kører den anden vej. Og så drejer man meget brat rundt. Man skal være opmærksom på, at man så kan lave lidt spor i græsset, så når man kommer til enden og skal vende, så plejer man at vende lidt mindre aggressivt. Husk på, med en zero-turn, så har man tendens til at køre meget stærkt. I min terminologi, så er hastigheden ikke det vigtigste ved at klippe græs. Det må og skal være resultatet, altså klipperesultatet. Så kør nu efter forholdene. Sikre dig, at du sidder komfortabel, og at du ikke sidder og hopper og danser. Og lad nu være at nødvendigvis køre så stærkt, som maskinen kan.